Now we will be leaving the dock in 10 minutes. Okay, now I can say, let's go over the old stern line up. Hei, Bjørn Vestergaard. Vi er her ombord i Vanity. Ja. Kan du fortælle lidt om din seilbakgrunn og hvorfor du er ombord? Jamen det kan jeg godt, og jeg vil lige hej Norge, og håber det går godt til OS. Min baggrund er, at jeg har egentlig sådan sejlet alle mulige OL-klasser, finjold og soling, og har været med til OL 2 gange. Og så har jeg sejlet storbåd, sejlet 12 meter i snart 15 år. Har jeg været med på det. Siden The Jubilee Regatta i Kaos i 2001. Ja. På Vanity der er jeg blevet skipper, og har været sidste år og i år. Og er det hen over sommeren. Og så jobber jeg i Kongelands Jagtklub om vinteren. Okay. Og lidt om sommeren også. Men... Det er 3 danske båter med. Ja. Er det bra miljø for 12 meter i Danmark? Ja, det er super. Vi ligger jo lige ved siden af hinanden i Skovshoved. Og det er kanon. Vi træner 1 til 2 gange om ugen, rigtig op og ned, og med starttræning og kører stenhårdt. Så det er faktisk sjovt. Og kan jo mærke, at man bliver bedre og bedre. Du siger, at disse danske båtene går lidt raskere end de norske 12-meterne. Er det mandskap, eller er det båtene, eller Nej, det er måske en kombination, men jeg tror, vi har jo trænet meget kapsejlads, og Jilde har trænet kapsejlads. Og så har vi været heldige her i Norge at få fyldt godt op med nogle gode lokale eksperter. Så jeg synes også, at vi sejler måske lidt bedre end nordmændene, men vi er også mere raceorienterede. Hvad kan du sige om båtene? Er det forskel på disse 12-meterne? Ja, det er der. Fordi vi har jo gamle nogen. Vi har jo Anne Signe, som jeg husker fra 1910, og så frem til Wim, som er fra 1939, og som blev gjort rent til kapsejlads, og hvor Vanity er jo sådan både race og lidt cruise. Okay. Vi har sådan et ton aptering indeni, som vi godt kunne undvære. Så den her Vanity er tyngre end de... Ja, den er lidt tungere. Ja. Og Vema har jo også lidt komfort indenbords. Så. Og Thea da? Thea, den er fra 1918. Ja. Og er egentlig sat tilbage, som hun så ud i 1918, bygget af Anker, Søren Anker og Jensen. Og fantastisk, og fået rigtig meget kærlighed på at sætte hende i stand. Og det, jeg synes er det sjove ved det interessante med ejerne i København, eller lige med de danske ejere, det er, at de kan lide at bruge båden. De får lov at sejle kapsejlads, og det er tæt. Matchrace ligger vi og træner en gang imellem, fuldkommen ligesom man gjorde for 8 år siden, da de blev bygget. Så det er faktisk rigtig roligt, og det er faktisk skægt. Og sejler jo små 4.000 sømil hvert år. Så... Og så er det en dansk til, som ikke er med? Ja, der er en bygget sidste tegning af Johan Anker. 12 meter tegning, som han lavede. Der var der en dansker, Erik Tingluk, som fik den bygget på et værft i Tyskland, nede i Flensborg. Men desværre han er blevet lidt syg, så båden har ikke været ude at sejle i år. Den ligger stadigvæk i Flensborg, desværre. Vi håber, den kommer ud næste år.